Hård regn. Velkommen tilbage til Hård regn. Heavy rain. Vi har lige fandme lige samlet spor ind, så det basker. Yes. Så nu tager vi vores Google-briller af, og så får den ellers fuld Rebecca ned på stationen, hvor der er drinks og debriefing. Måske en så ægte kage, en lille kage. Måske en lille kage. Det er fedt, at jeg sidder og spiser donuts. Ja, det er sådan meget politibetjentagtigt. Ja. Det minder mig faktisk om, at jeg lige har en halv donut til at stå her. Og så har vi en halv hver, den der. Ja, det er det. Det kører. Det kører. Det er Donut City. Jeg tror også lige, at jeg tager en halv donut, mens jeg stadig kan have den her. Jamen, jeg skulle stadig være politibetjent. Ja. Mmm. Det er hurtigt. Ja, det gør jeg. Nu sidder vi bare her. Virkelig dårlig start på det offentlige. Nu sidder bare og laver ingenting. Fylder over vores fede hoveder. Mmm. Mmm. Kan vi få lov til at bakke ud? Det er meget cinematic. Mm-hmm. Det er ligesom også det eneste, det kan, ikke? Der er mange af de der kranskud, hvor den sådan siger. Nu går vi bare lige herop, og så, ja. Så holder vi den lige her. Fede, så holder vi den her, så tænker vi at klippe ud. Så! I've unlocked a new bonus. Hvad er det der, Jannik? Mm. What do you see? What is it? That's a bat. Interesting. What is this? A fox. Interesting. What is this? A crab. En krab? Hvad så du? Interesting. Ja, det, jeg så også en krabbe, men så fra siden af kunne det også godt være ansigtet. Death. Åh, ja. Det er fedt, han har sådan et mega high technology psykolog ind, der åbenbart er inde i en kirke. Ja. Based on the yes, videos. You can work in the ego project. Now you just I put your brain in this your box. MRI scans. Everything seems to be normal. There is no physical damage from the accident. Okay, det var altså noget. However, I am worried about your psychological condition. I know it's not easy, but you've got to start over, Ethan. You're not responsible for what happened. Gå og kvæl ham, Jannik. Det skal han fandme ikke bestemme. Dead. He'd still be alive if I'd been looking out for him. It was an accident. Accidents happen every day. You can't blame yourself forever for your son's death. Det er godt det der med, at man kan sådan samle en ting op, og så stå så lidt. How is Sean? John? I think he resents the fact that I can't live up to his expectations. I seem incapable of making his mother and him happy. And what about you? What are you? Står lige over sin dance moves. I stopped living this. Føler mig død indeni. Jeg er død, herr doktor. Jeg er død. I feel dead. I krop og sjæl. Is there something else you wanted to tell me, Ethan? Åh, oh, det er spændende. No. nej. Det der med, at jeg vågner op med sådan nogle origami-figurer i hånden, imens der er en origami-killer på fri fod. Det... Nej! Jeg har ikke lyst til at nævne det. Ikke til? Nej. Det er ikke noget. Nej. I don't exactly feel lucky, doctor. I don't need luck. I've never had it. Wow. Til den ring der. Og kæft, han er vidt nej. Ringer til politiet. I know who the young gammel. Hold my calls. Jeg ved, hvem morderen er. Det er Ethan. It's me. Mm. Ah, han er også bare deprimerende at se på, Ethan. Ja. Yeah. Kom nu lige lidt.
how did things go at school today? The teacher yelled at me for being late again. She's gonna send me home the next time it happens. I'm sorry about that. Next time, we'll really pull it together, okay? Aren't you gonna go play with the other kids? I don't feel like it. Is something a problem? That seems to be the opposite problem. Det er virkelig oppe bakke at være pappy i det her spil. I'm alright. Godt, snart lidt kvinde. Når du gerne have? Når du gerne have? Fucking mange unge. Ah, så lad os da gå, mand. Så elsk mig dog. Elsk mig! Men så går jeg bare, så kan du bare blive væk. I haven't been on a seesaw in a long time. What do you think? Fed kamera, ikke? Ja. Yeah! Okay. Der var lidt. Der var lidt. Nu sker der noget. Hvor skal du hen? Okay. Jeg må bare sige, hvis jeg får muligheden for at lade være nu, så gør jeg det. Ej, ej, Janik. Det er simpelthen heartbreaking, det her. Åh, der er lidt. Men Jan, vi ved jo godt begge to, hvorfor det går godt nu. Hvad mener du? Hvad mener du, hvorfor det går godt nu? Jeg ved jo godt, hvorfor. Jeg ved godt, vi skal få det bedre. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt, men det er bare lige så længe det var. Ja, ja. Du skal have... Der kan ikke være steak uden noget sizzle, Janik. Nej. Kan du have en lille bedre sizzle? Det ved jeg godt. Det er bare sådan, at du ikke sidder og bliver alt for glad. Ja. Uha, det er en lang leg. Stop med. Din bror er død. Ja, du er ikke din bror. Så du kan gerne prøve den her. Jo. What about that merry-go-round? I bet I can push you so fast you won't be able to stay on it. Great. Great. Good for you. Ironisk søn. Great. That sounds great, Dad. Så. Yay! Kom så, Janik. Få en heavy workout. Min sommer fik jeg gør. Stop! Janik, han er i gang med at bore sig vej igennem gulvet nu. Det er meget engaging, det her spil, synes jeg. Helt vildt. Ja. Men det er også meget hyggeligt at spille sammen med nogen. Alene, der er det ikke så... Ja, der er det deprimerende. Der var jeg stoppet for længe siden. Ja, det er det. Men da jeg spillede det første gang, der spillede jeg igen... der spillede jeg det bare fra ende til anden i en kør. Ja. Fordi jeg synes, det var så... Man blev så opslugt af det. Jamen, det er det. Nu går vi også over til den her. Til den der. Hvad med den herovre? Den er også sjov. Jeg tror, vi skal op på gynen. Fedt. Jeg tror, vi skal op på gynen. Kan du bare snakke med ham, måske? Hey, Jose! How to punch. Og nu bare noget andet, bare nu ikke. You wanna go play on the swing? I'll push you. Push you over the edge. Okay. I'll push you. Yay, kommer han løbende. Det er også bare noget kedeligt værd at være på legepladsen i. Ja. Men det er jo... Kom så... Ordentligt til løb. Dengang jeg arbejdede i børnehave, der var jeg en mean, lean... pusher. Pushy machine. Nå. No. Helt vildt. Hver dag. Flere timer. Bare stået og skubbede børn. Ja, ikke? Ja. Også på gynger.
Ja. Skubbet bare. Hvorfor ligger du der og spiser sand? Hvorfor spiser du bare sand? Hvorfor spiser du bare sand? Hvorfor spiser du bare sand? Ja, jeg ved godt, din far, der er børn her. Det eneste barn, der kan få dem fyret. Ja, eneste barn, der kan få dem fyret. Det er det barn, jeg tæver putter sand i munden. Ja, det var sjovt, fordi der er faktisk nogen, der var nogen på et tidspunkt, jeg ved ikke, om de stadigvæk ser at spille med stemmen, vi gjorde på et tidspunkt, som jeg havde været pædagog for i børnehaven. Nå, det var sjovt. Hvis det kan være, der er nogen, der ikke ved det. Sjælborg Børnehave i Esbjerg. Like hallo, mand. Hvis der er nogen af jer, der har gået der. Hvad så? Sjælborg Børnehave. Der har arbejdet. Guldager Børnehus. Ja, så begynder jeg at følge dem på YouTube. Hvad så? Der har jeg også arbejdet. Snabel af Sjælborg. You know, sometimes I remember before. I mean, when Jason was still here. Ah! Yeah. Sometimes I wish everything could just be the way it was before. Hvad? Der er det der udenfor. Ja. Det er en... Det er sådan en and. Ja, men jeg tror, det er noget metal, der bliver rykket. Ja. Måske en trailer, der er i gang med at blive... Kørt ned lige så stille. Ja, det er jeg. Jeg tror, at han lige vil prøve den her hurtigt. Den vil han gerne lige prøve. Ja. Sikkert den kameravinkel. Tak. Hey, Dad. Can I have a ride on the carousel? Can I? Mm. Sure. Go pick a horse and get on. Don't get on the carousel. It's haunted. Ej, hvad er det? One please. Det er I kan måske ikke høre det i jeres mikrofoner, men der er sådan et eller andet underligt lyd udenfor. Det er sådan en knirknæ. Ja. Det er dem derovre, det er derovre, hvor dem der har den der mega fede Winnebago, tror jeg. Ja, det er sidste gang nu. Det er bare nogen, der laver noget arbejde. Det er sidste gang, vi ser vores søn. Hvad? Det er måske sidste gang, vi ser vores søn nu. Er det? Ja. Det kan jeg mærke på alle de her billeder op. At det her, det kan være greb. Ja, nu får vi black out igen. Ja, jeg told you. Don't go there. Nej. Oh nej. Igen. Oj, oj. Janik. Jeg trykkede. Du godeste. Det var lige tæt nok på, synes jeg. Hvad med ad? Bitter, hvis han døde der. Ja. Det er sjovt, fordi det er sådan noget jern, der... Jason! Ja, sådan noget, der bliver tvunget, skruet. Det er den lyd, der. Eller også, men det lyder det som nogle gæs. Eller også er det et andet kald. Nej, et andet kald siger... En and. Siger den bap. Ja, et andet kald. Ja. Det er egentlig bare sådan en tube, som man slynger, som svinger, og så siger den... Nej, hans taske er der. Sean! Nej, det er fandme utroligt. Det er anden gang nu. Janik, du vinder ikke nogen årets farpriser. Det er helt sikkert. Som bil er herude. Det lykkes dig at miste to børn allerede. Ja, jeg ved det godt. Det har været fire afsnit. Ja. Der er Animaniacs vandtid nu. Det er Animaniacs, der har med. Hvor er han? Og nu tænder han lyset selv. Han er ikke ovenpå, tror du det? Sean. Sean. Nej. Sean. Nej. Boom, her. Ham. Yeah. Wait a minute. What? Det er heavy shit. Ja. Det er heavy raining. That's some heavy rain, man. That's the name of the show. Jeg bryder mig ikke om, når de siger en films titel. I film? Ja. Altså udover Batman. Men hvis den hedder sådan noget Infinity Crisis eller sådan noget.
Og så de siger, this is the infinity crisis. De gør det jo Mission Impossible hele tiden. Ja, ja. Men, ja. This mission is impossible. We can call it Mission Impossible. Mission improbable, but not impossible. Men det er også åndssvagt, at de laver missioner også, hvor de tænker, det vi kan, det er, hvis missionen er for nem, så er det ikke os, vi skal have fat i. Så er det en eller anden. Ja. Fordi de laver jo deciderede missioner, som er umulige. Som er umulige for alle andre normale. Ikke almindelige mennesker. Dødelige. Nu jeg glæder mig til det her. Vi er tilbage som Norman Jaden. Yes. Ja, det er nu, hvor vi skal... nu, det er faktisk det tidspunkt, hvor spillet begynder at... No, he should be finished og soon. Tage form. Ja. Fordi alt det, der er sket indtil videre, det har været force majeure. Ja. Men jeg mener, det er nu, der har man muligheden for, hvor du kan begynde at samle noget af mysteriet. Af sporene. Ja. Noget af det, sådan, du har fundet, og så finde ud af, hvordan er hvorledes. Tager jeg bare mine seje briller på? Det her, det er the future. Åh. Så kan vi lige analysere alt muligt. Hvad kunne du tænke dig? Spille baseball? Baseball. Det er fedt, det her. En 3D Arkanoid. Hop. Det er fedt, at det er smiler. Hehehe. Fucking white people. Hvis de ikke gjorde det hårdt nok, eller hvad? Det. Ja, så sjovt er det heller ikke. Nu stopper vi. Oh. Var det det? Jeg tror bare, det er for siden til at gå. Jeg vil lige så mener. Nej. Mere og mere utålmodighed. Ja. Du har prøvet alt det her nu. Hvordan vil du gerne sidde og være utålmodig? Prøv at tage brillerne på, ja. Det er bedre end i den her virtuelle verden. Det er vel egentlig også det, der viser sig at være hans problem, ham der. Ja, præcis. Jeg synes, det siger, at jeg ikke kan prøve andet end det der. Men du skal vist nok have den op på. Nå, okay. Og nu kommer. Nu er det kun et spørgsmål om minutter. I'm off, Charlene. I'll look at the reports later. Cancel all appointments for this afternoon. Okay. Oh, Captain. Agent Norman Jaden from the FBI. Agent Norman Jaden. Who the fuck are you and Minsommerson in? Hvem fanden er du, actually? I'm in a bit of a hurry. Do you mind tagging along? We can talk as we walk. Yeah, of course. I'm yes. A walk and talk, of course. I'm a walk and talking Stephen Hawking. Perhaps there's a better time. No, it's fine. Ah, no, no. Nah. The press conference. We have them every day now. Yeah. Believe me, it's not always easy. Hey! De her walking noget, det er en lille smule fidgety. Ja, den har sådan lidt tank controls. Ja. Jeg kan godt lide, at han går og binder os lidt samtidig. Ja. Han er ret dårlig til den. Ja. Altså, sådan I guess. Det er sagt med sindssygt, at, han, at du skal stå og binde hans slips. Det er en meget intim situation for os, at få bundet slips af en anden menneske. Crept up on us, and it's fast becoming a national concern. There are hundreds of killers in this country. Den er ny. What do you know? This guy is exotic. He leaves flowers and Oregon. Han gjorde det ikke rigtigt. Work that one out. Then the press get onto it. And we suddenly become the center of the universe. I'm here to arrest a serial killer. Oh. With all due respect, sir, the rest of it. Så har fået en ny face. Ja, ikke? Jo. Det er nok fordi, at det var rigtig skuespillers ansigter, så de blev nødt til at lave det om. Ja. Yeah. Hey! Oh, please! Agent. You're choking me. Yes. I can't breathe. Min fødsel. I Arrested Development, hvor faren han giver ham et slips på. Og så, no, yeah, yeah, ham, yeah. Og så siger han, I can't breathe. Me neither. Oh, go see Charlene, she'll show you to your office. Yes. Check in on the press conference. Charlene, hvor råber han altså? It'll give you an idea of the political climate around here. Det er ikke fordi jeg vil stereotype, men jeg tror det er ham der den sorte der er morderen. Han blev ved med at gå rundt i baggrunden. Alle skuddene. Ham der. Ja, ham der. Er. Y'all got some new information. Book him. Book him. Anhold ham. Det er politikommissæren. Ja. Jamen det er jo politikommissæren, det ved man jo.
Dr. Inspector Mega Charge. Ja, Charlene, er det hende der? Yes. For glorious promotion present. Tag nogen, der smidt et ur i. Nice work. Oh, it's the present we offer to our new lieutenants. We bought the same model each year for the past 20 years for each promotion. It optimizes everybody's time, and it's the kind of thing that always goes down well. You can contribute to our fund if you like. We're still a few dollars short. Vi har jo allerede købt den. Det virkede ikke helt setup-mæssigt, det der. Vi har jo allerede købt den. Congratulate Larry. Den ligger jo lige der. Det virkede helt vildt setup-mæssigt. I'll be sure to do that, sir. Ja, ja. Som om, at der er et eller andet med det ur. Det er det også. What? Show me to my office. Captain Perry said you could show me to my office. Yes, of course. Follow me. Det forstår jeg ikke, det man skal donere til den, når det ligger der i forvejen. Nej, men... jeg tror ikke, det er den... hvad hedder det? Det er ikke det... Det er ikke det, man samler ind til. Det er ikke spillet, skal stå og falde på. Nej, nej. Jeg er fyldt med plothuller, det her lort. Nej, men der kunne jo bare have været et billede. Jo, men det er rigtig nok, men jeg tænker, at de har det ur til at vise, hvad det er, de er i gang med at købe. Nå, okay. This? Tror ikke, det skal stå sådan. This is my office? That's where I was told to take you. Kan du ikke bare bruge din smarte ved at brille din fucking kage i armen? If you need me, you know where to find me. Lukker døren. Nå, ja, ja, okay. Nå. Skal vi ikke få samlet nogle spor her? Jo, det tænker jeg. Det er en god okay, idé. Det glæder jeg mig til. Time to work. Okay, time to work. Sit down. Yes, find computer frem. Brazzers.com. Det der, det er der ikke nogen mennesker, der gør. Hvorfor gør han det der? Det er mega dick move. Tak for nye kontor. Telefon, fuck. Ja, nede på gulvet. Væk med det pis. Det gider vi ikke bruge. Vælg bordet. Flip the table. Her, der viser han også meget fint det, der kommer til at blive problemet i sidste ende med virtual reality. Ja. Det er, at man skal bruge sindssygt meget plads. Ja, det er det. Det er også det eneste, jeg kan tænke på, når jeg ser lidt der virtual reality ting, det er, at jeg kommer aldrig til at have et hjem, hvor jeg ikke har ting på gulvet, eller har ting stående rundt Nej. Om mig. Hvad fanden var det, jeg så det der... det der Xbox noget, hvor de viste Minecraft sådan i 3D på sådan et bord, ja. Hvor det stak op af, hvor jeg tænker, jamen hvor tit er det, at jeg har et bord på en meter gange en meter, hvor der ikke er noget på, eller som der ikke er andre mennesker, der skal bruge, som jeg kan bruge udelukkende til at bare spille 3D Minecraft. Ja, lige præcis. Nå, hvad skal vi gøre her? Jamen det er... Sådan her. Det er verdenen rundt om dig. Det er fedt, det der. Ja. Oh. Welcome to the Misty Mountain. Det er fedt. Skal vi tage den, eller skal vi browse around? Det ved jeg ikke. Vi har 8,5 minutter til at opklare... Jeg tager lige... Nej. Øj, frame rain, den døber, mand! Ja, helt vildt. En ordentlig døber, mand. Dr. Døber, mand. Min hund er en døber, mand. Jeg gør det lige en sidste gang, fordi jeg tror, jeg er ret overrasket om, jeg helst vil have det her. Ja, den ser også ud. Under the sea, fordi det er under the sea, everything's better. Prøv at tænke på, hvor meget processorkraft den der brille skal have, når PlayStation ikke engang kan holde til at vise det. Ja, det er og det er jo kun en simulation af. Ja. Yes. Hvad er det med dem? Blæh! Ud til siden. Clues eller files? Clues. You clues, you lose. Analyze. Og vi fik de der tire tracks. Okay. Oh, det er en Chevy Malibu. Chevrolet Malibu 83. Chef Mal. Geoanalysis. Fordømt. Og så venter vi med det. Chevy Malibu. Vi tager den næste. Så skal du... Analyze. Døber fingeren rundt. No prints or specific clues. Nothing much to go on. Yeah. Fedt. Ikke noget. Orchid. Det må kunne narrow it down. Ja. Phalaenopsis parthenii. A common species. For helvede. That doesn't help much. Kan du prøve at give analysis den der orkidé? Ja, det kan vi godt. Yes. The orchid is a common species. It can be found at any flower shop.
Godt, you took the white orchid, turned it blue. Wow. Wow. Ah. Ja. Hvor er der jule og orkideer? Det var præcis min tanke. Jeg må kunne... Kan jeg noget med den her så? Just one cool? Origami store in town. Okay. Du må kunne krydsreferere. Men kan man det? Prøv at clear all. Og så gå ind i files. Ja. Det er fedt. Det er fedt, det er sjovt. Ja. Synes jeg. Skal vi starte med modus operandi? Jo, lad os gøre det. Find ud af, hvad han vil. Always the same ritual. An origami in the hand. An orchid on the chest. The victims have always been dead for less than 6 hours when they were found. Okay. Which means they remained alive for several days before being drowned. Ugh. Over 3,500 people questioned. Still down on end. 100 suspects interrogated. Det var lige præcis derfor, jeg valgte det. Not a single lead to go on. Der er slet ikke noget indtil videre. Analyze. The killer is white. Age between 30 and 45. He is intelligent, calm, and determined. An organized type. He has a car. He's probably employed, but his work allows him free time. Det lyder som mere eller mindre alle folk i hele verden. Nå. Ja, det er også det. Mand mellem 16 og 48. På halv cirka i meter. Har fritid. Okay. Ja, open the victims. Open up the victims. 8 victims in the last 3 years. All boys, age between 9 and 13. Raped in the mouth. No signs of violence. Oh, victims disappear from public places. Come on, man. No one notices anything. Bodies are found 3 to 5 days later. Drowned. In rainwater. Huha. Jeg synes, det er virkelig... Det er sat med nederdrægtigt, det der. Med at de er... drowned in rainwater. Ja, den er fandme skyld. Det er bare blevet foldet med sådan nogle huller i... He gained confidence rapidly and moved away from his base. This won't make the geoprofiling any easier. Kan du analyze? Almindelig analyze? Nå, det har du gjort. Ja, det har jeg gjort. Har ikke det? Jo. Nej, det har jeg måske ikke. Ej, det er bare, når du har bare åbnet den. Ja. There is always a railroad line adjacent to where the bodies are found. Adjacent. Jason. Jason. Adjacent. Prøv at give mig en analyse igen. Ja. Ja. Hvem er dem, der er adjacent? Jason er ikke blevet spredt egentlig. Nå nej, det er rigtigt, han blev kørt over. Ja. Det har jeg glemt. Come on, Jan. It's less than 4 hours ago. I forgot about it. Tror du... Jeg tror, vi kan... Kan du gå tilbage til de andre? Jamen, det har jeg også, det har jeg også lyst til, ikke? Yep. Clear all. Så tager vi lige nogle clues igen. Du kan også åbne din map. Kunne jeg se. Nå, kunne man det? Prøv at geo den der. Men ja, det får du så ikke rigtig noget ud af. Nej. Du har ikke geo... Jo, du har geoet den der hund der også. Ja. Har geoet det hele, du? Jeg har geoet det hele, du. Jamen, jeg forstår heller ikke, hvorfor... Kan du åbne map bare, så? Ja, det prøver vi lige. Jeg forstår ikke, hvorfor det er et spor, at der er en origami butik, fordi at... Nej, det forstår jeg heller ikke. Nå. Vi closer eye en gang. Det var ikke meget, vi havde at gå på. Nej, det har vi ikke. Vi må ud og finde nogle flere spor. Vi håber på, der er nogle flere børn på slået. Ja. Åh. Nu får han også en ordentlig tur. Ej. Han ser en lille smule bleg ud. Synes jeg. Here we go again. I better go wash my face. Better go wash my face. Åh, den er langt væk, det der. Åh,
Lalalala. I need to take some. I'm gonna faint if I resist. It's alright. I know. Det er fedt lavet. I can make it. I know. I know I can make it. Hvad gør vi? Den er spændende. Du kæmper imod. Ja, ja. Crypto, det er sådan noget, det er noget med, at det får at holde ham, fordi han er sådan right, syg eller afhængig af det der ej. Halløj. Ja. No one will see. Vi tager chancen. Are you all right? Yes, I'm doing fine. Det kan vi smule. Det er glædeligt smule. Nej, Jannik. Jannik. Blød over næsen. Jannik. Og så skal du trykke. Det er da brugt fire af mine fingre på knapper i højre side. Så skal jeg trykke op samtidig. Kæft, han ser hakket ud, mand. Ja. Det går godt være, bare skulle have taget det der snavs. Ja, måske. Oh. Wow. To optager lidt på samme tid. Frækker dig. Oh nej. Oh. Er det Ethan? Det er Ethy. Nej. Det er misdirecting game. I fik mig. Det var Ethan. Det var Ethan. Nej. What is your problem? This is Lieutenant Blake, Mr. Marsh. Could you please tell him what happened? It was this afternoon. I went to the park with my son, Sean. We played together for a while. And then all of a sudden he just disappeared, I guess. Og så lige så var han bare væk. Først så var han der. Så var han der ikke mere. Først så var han der. Så var han der ikke. Så var han der lidt igen. Så var han der lidt igen, ja. Jeg tror, han var på en karusel. Men så lige pludselig så var han der ikke. Du sagde, du satte ham op på en karusel. Ja. Og så var han væk. Ja. Hvor længe har man til at svare? Har man for evigt? Det ved jeg ikke. Åbenbart ikke. Jeg kunne nemlig rigtig godt tænke mig lige at hakke et afsnit her. Vi tager bare lige det her med. Ja, okay. Men jeg kan nemlig ikke huske, hvor lang tid det tager. Hvad farve var den? A brown coat. Jeg ville have sagt beige. Vil du det? Ja, det vil jeg. Hvad spørger de om? Green pants. Nej. Det er forkert. How could Sean have disappeared without you even noticing? Jeg kan ikke huske min søn. Jeg har et forfærdeligt sted i mit liv lige nu. Little walk. Hvorfor lyver du omkring dit? Du lyver omkring dit blackouts. Ja, ja. Hvorfor skulle jeg sige det til politiet? Det kan være, det er mig, der er mort. Altså, du lyver over for alle mennesker rundt om dig. Hvorfor tror du er alene? Du kommer til at dø alene, Jannik. Jeg gider ikke gå ind og sige det, hvis det er mig, der er morderen. Hvorfor har du sagt det til, hvor lang tid? Seriøst. I searched the whole neighborhood for him. I thought he couldn't have gone far. Hele en nabola. Did Sean have any particular difficulties, Mr. Mars? Anything that might have caused him to run away? Yes. Sean is He's been very sensitive since I killed his brother. Siden alt det der med hans bror og bilen. Overhovedet. Og melonen. Og vandmelonen. Yes. My wife and I have been separated for the last 6 months. But Sean would not have gone off. Det er vel kun 6 måneder, de har været separated, så de har lige været sammen i halvandet år efter, at Jason døde. Ja, men jeg kunne også forestille mig, at det ville tage så lang tid, at det går helt nu. Finde ud af, at man hader hinanden. Do you think the origami killer? Listen, your son's probably just run off and he'll turn up in a couple hours. But what if it is the origami killer? Well, then we have about 4 days to find him alive.
We have 4 days to find him alive, an infinite time to find him dead. No deadline on that shit. Yes. Ej, nu skal vi snakke med akuren. Åh, nej. Ah, det bliver lidt længere, det her. They're gonna keep looking through the night. Og så giver de op i morgen tidlig. Ja. Do they think it's the Oregon killer? Yes. Ja, selvfølgelig. It's still too early to say. But it is a possibility. You fuck up. What happened, Ethan? Skal vi lyve over for hende? How could you lose Sean like that? Oh, hun lader til politiet. You should never have taken your eyes off him. I mean, for God's sake, how hard is it to keep your eye on a child? Jeg havde glemt Ethan, han havde en travjagt, den var fed. Ja, han har en kører rimelig fedt med det der travjagt, så sådan en, en sweaterhætte ud over. Sweaterhætte? Ja. Men han ligner ikke en arkitekt. Ej, men han har også skidt op. Det gjorde han til at starte med. Ja, det måske jeg ikke. Med de der grimme bukser, han har på. Ja. You killed my both of my sons. I'm sorry. That's not what I meant to say. Hun er egentlig meget forgiving i forhold til, at altså der går, hun er sur, men jeg vil have fucking slået ham ihjel. Ja. Hvis han først har slået mistet det ene bare. Fucking spasser, mand. Hvad fanden laver du? Han har været skyld i, at 2 børn er døde. Hvordan? 2? På 2 år? Hvordan kan det lade sig gøre? Hvordan finder du tid til det? Hvordan finder du tid til det? Du slår 2 børn i et år. Hvad fanden er det for noget? Jeg kan mærke, at det her det er et, en episode. Ja, det er det. Den bliver også lidt længere. Ja, det var super. Tusind tak, fordi I ser med, hvis I har holdt ud så længe. Giv os endelig nogle likes, så vi kan se, at I kan lide det. Yes, det vil være rigtig dejligt. Så kan det være, at vi bliver ved med at lave nogle flere afsnit. Næste afsnit, det bliver godt. Det kan jeg love jer for. Yes, næste gang er med Scott Shelby. Over ham der. Ahmed. Nej, vi bliver nødt til at se det her færdigt. Nej. Jo, fordi jeg vil gerne lige... Nej, okay. Vi er der nu. Det er fordi, jeg gerne vil holde en pause. Vi cutter. Hej, hej.